anledningen til, at jeg står her i dag, den nye udgave af Holbergs samlede værker, som I kan se på skærmen her. Holberg levede i første halvdel af 1700-tallet, nærmere bestemt fra 1684 til 1754. Han blev en berømt og succesrig forfatter i sin samtid, og så bekendt har han beholdt sin status som litterær faderskikkelse i dansk litteratur og kulturhistorie, i en grad, så han faktisk optræder på den kulturministerielle kanonliste. Og det samme er faktisk sket i Norge, efter bruddet med Danmark i 1814, så Holberg er så at sige et nationalt litterært ikon i begge lande. Men en samlet kommenteret udgave af Holbergs værker har ikke desto mindre længe været et savn, både i Norge og i Danmark. Og det er baggrunden for, at det Danske Sprog- og Litteraturselskab og Universitetet i Bergen i 2009 igangsatte det fælles udgivelsesprojekt Ludvig Holbergs skrifter. Denne udgave er altså nu offentliggjort i en første version her i august på nettet. Adressen er holbergsskrifter.dk og holbergsskrifter.no. De to redaktioner, den danske og norske, har arbejdet sammen, men delt forfatterskabet imellem sig, sådan at den norske redaktion har udgivet Holbergs sagprosaskrifter, hans historiske værker og moralfilosofi, mens vi i den danske redaktion har arbejdet med de skønlitterære værker, komedierne osv. Holbergs forfatterskab er næsten ubegribeligt stort. Han kan med god ret siges at være den fremmeste eksponent for oplysningstiden i Danmark-Norge, og at gå på opdagelse i Holbergs tekster er i høj grad også at stifte bekendtskab med centrale temaer i den europæiske oplysningstid. I dag er det jo kun en lille håndfuld af Holbergs komedier, som regelmæssigt opføres i Rasmus Montanus og Jeppe på Bjerget, Den politiske kandestøber, Den stundesløse. Men Holberg skrev over 30 andre komedier, og han forfattede bindstærke historiske værker og et væld af moralfilosofiske essays, og med dem grundlagde han faktisk hele essay-genren på dansk. Dertil kommer en stribe satiriske digte og et stort epos og en selvbiografi og romanen om Niels Klim, knap 1000 epigrammer, og der er faktisk endnu flere værker. Hvis vi klikker her på tekster, så kan I få en oversigt efter genre. Så kan I se alle komedierne, så går vi videre ned til andre tekster. Her blandt andet Niels Klim, levnedsbreve osv. osv. Det er bare lige for at give jer en idé om at det er et utroligt stor mængde tekster. Man plejer sådan, når man skal dele det ind i nogle grove kategorier, at sige, at Holbergs tidlige fase, det var den poetiske, man taler om hans poetiske raptus i 1720'erne, hvor han skrev komedier især, og også disse skæmtedigte og Peder Pors. Lidt senere kommer så den historiske del af forfatterskabet, hvor han især skrev en stor Danmarks historie, men også i øvrigt en jødisk historie, en kirkehistorie og andre ting. Og til sidst, den sidste del af hans liv, 1740'erne, der skriver han så især moralfilosofi, altså disse essays, jeg talte om. Det er sådan i grove kategorier, men det kan være bekvemt nok at have sådan et overblik. Lad mig lige vise jer ganske kort, hvordan vi går til værks i denne her udgave. Hvis vi tager en komedie den 11. juni, så klikker man så ind til for en slags titelblad, så herude i maven, der kan I se, der kan man klikke frem og tilbage mellem akterne, og herover der kan man så slå til, man kan slå kommentarer til, hvis vi nu går ind på første akt, sådan der, så kan man herover slå kommentarer til, og kommentarer, det vil så sige forklaringer, som vi har lavet for at forklare ord og begreber, som gør det, disse forklaringer skulle gerne gøre det lettere at forstå Holbergs tekster. Disse kommentarer, dem kan man også erstatte med et billede af førsteudgaven, som vores tekst bygger på. Så det er sådan, så førsteudgaven ud. Skal jeg se, om jeg kan scrolle ned her. Fra 1723. Hvis man så alligevel gerne vil se kommentarerne, hvis man gerne vil have nogle ord forklaret, så kan man også klikke heroppe, hvis jeg kan komme til det der. Så kommer der nogle små asterisker frem i teksten, og det vil sige, det betyder, at der er en ordforklaring knyttet til det ord der. For eksempel træne betyder træ. Det er sådan grundlæggende set vores udgaves opbygning. Lad mig også lige kort vise. Grunden til, at vi har disse førsteudgaver, det er fordi vores tekstudgave bygger på førsteudgaverne, men af og til er der jo så fejl i førsteudgaverne. For eksempel dette ord,
Der står rejsekammerater. Det har vi gættet nok betyder, nok skulle have været rejsekammerater. Så det har vi rettet i vores tekst. Så der står rejse der. Men det, at vi har rettet, det har vi så også noteret med en lille note. Så hvis jeg slår heroppe, der står tekstkritiske noter, det ved jeg ikke, om I kan se. Så skriver man en lille rød markering frem, så klikker man på den, og så får man at vide, det kan I sikkert ikke se på skærmen, men der står altså rejfe kammerater, at det er det, der står i tekstgrundlaget. Så det er det, man kalder en tekstkritisk udgave, betyder, at man noterer alle de små og store rettelser, man laver. Det her er en forholdsvis simpel rettelse. Og det vil jeg jo ikke sige så meget mere om. Det har været en stor del af vores arbejde, men måske ikke altid det mest underholdende at fortælle længere om. Og så jo, endelig vil jeg også lige vise, at vi så har til hver tekst har knyttet en indledning om teksten. Så her får I sådan, hvem der har lavet det, og så kan man så gå ind her på indledningen og få en indholdsoversigt over den indledning, vi har forsynet den her tekst med, som er en introduktion, handlingsreferat og vigtige temaer, hvad Holberg er inspireret af. Altså sådan lidt litteraturhistorisk orientering. Så det er ligesom hovedkomponenterne i udgaven. Jeg går lige tilbage til forsiden. Så i den her nye samlede udgave, så er det altså så muligt at gå på opdagelse i Holbergs værker på en måde, som man ikke har kunnet før. Fordi vi har samlet det hele, og fordi det er søgbart og digitalt, så kan man opdage nye sammenhænge på kryds og tværs. Og det er Holbergs forfatterskab meget velegnet til, fordi det altså både er stort og mangfoldigt, og fordi der er en masse temaer, som Holberg tager op i mange sammenhænge, i mange forskellige genrer. Der væver sig gennem det hele sådan en række kongstanker, grundlæggende synspunkter og livsholdninger. Og det er noget af det, jeg gerne vil vise jer her i det, jeg vil sige i dag. Hvordan man kan finde temaer, der binder forfatterskabet sammen på kryds og tværs. Og som udgangspunkt vil jeg tage Holbergs roman, Niels Klim, som var en af de tekster, Holberg skrev på latin. Altså langt størstedelen af hans forfatterskab er på dansk, men han skrev faktisk også nogle af sine centrale værker på latin. Formodentlig primært, fordi han med det ønskede at komme ud til et større europæisk publikum. Og på det tidspunkt var latin jo stadigvæk det lærte sprog, som kunne forventes at blive læst på fælles europæisk basis. Så han skrev Niels Klim på latin, så vi udgiver selvfølgelig også den latinske tekst. Men meget hurtigt blev Niels Klim oversat til dansk, og det er den blevet flere gange i tidens løb. Og senest i 2012 af Peter Seeberg, som endda sidder der, som er en del af vores udgivelsesprojekt. Og det er den danske version, jeg tænkte, jeg ville tage udgangspunkt i dag. Så den kan vi jo lige klikke ind på her. Og der kan I se, jeg ved ikke, hvor godt man ser det, men ude i margen, der er der sådan en kapiteloversigt med titler på hver enkelt kapitel, som faktisk giver en meget god idé om romanens handling. Dem vil jeg lige kort genfortælle for jer. Niels Klim er historien om en nyuddannet teolog fra Københavns Universitet. Niels Klim, der vender hjem til sin fødeby Bergen, og der finder på, at han vil udforske en mystisk hule i Fløjfjellet, der ligger uden for Bergen. Og da han gør det, så falder han langt ned gennem Fløjfjellet, for til sidst at lande på en helt anden planet i jordens indre. Og her kommer han så til landet Potu, som viser sig at være et helt igennem fornuftigt indrettet samfund, befolket af besindige og eftertænksomme træer. Og i Potu foregår så første halvdel, knap halvdel af romanen. Ret tidligt bliver Niels Klim stillet for en domstol. For der sker nemlig det, at da han lander, han dumper ned der på jorden, så ligger han og kommer til sig selv, og bliver så forskrækket over en ko, der brøler, at han flygter op i det nærmeste træ. Men det viser sig at være en fornem portuansk dame, som troede, at han ville voldtage hende. Og derfor stiller han sig for retten, og til sin store forbløffelse opdager han, at dommeren er en kvinde. Det forekommer ham meget besynderligt, men han forstår så, at kvinder i Potu rangerer på lige fod med mænd. Og at han indser også, at hun er så god som nogen mandlige dommer. I de næste kapitler så fortæller Niels Klim, det er nemlig alt sammen, det er en jeg-fortælling, så det er lagt i hans mund. Han fortæller om,
om sine oplevelser i Poto, om potoanernes forskellige og for ham forbløffende måder at indrette sig på, deres lovgivning, styreform, deres moral, religion, deres universitet, deres rangklasser osv. osv. Og det viser sig blandt andet, at i Poto er de fornemste borgere også de mest ydmyge og høflige. Og dem, der æres som de største helte, dem, der får tilnavnet den store, det er ikke sådan, som han ellers kender det hjemme i Europa, de store feltherrer, som nogen som Cæsar og Alexander. Nej, det er tværtimod dem, der sætter mange børn i verden og opdrager dem godt. Der er mere mening i Poto i at være i at ære den ansvarsbevidste familiefar end de store verdenserobrere. I Poto dyrker man langsomheden. Potoanerne er skeptiske over for Niels Klim, der viser sig at være så vaks til at lære deres sprog, at det i deres øjne er udtryk for en bekymrende overfladiskhed og i det hele taget ringe åndsevner. Så det skønnes, at han ikke er værdig til at beklæde nogen særlig ansvarsfuld stilling, men at hans raske fødder dog kan gøre nytte, hvis han gøres til løber, altså en slags postbud eller budbringer, mellem de forskellige lande omkring Poto. Niels, som er en ambitiøs ung mand, er meget skuffet, men må acceptere sin skæbne. Så hører man så i kapitel 9, som er meget langt, om hvordan han rejser rundt som løber blandt de forskellige samfund, der omgiver Poto, som også er befolket af træer. Og da han så vender hjem derfra, så beslutter han, at nu skal han blive til noget andet end løber. Så han har fundet ud af, at hans chance for at gøre social opstigen, det er at fremsætte et lovforslag, som skal sætte ham i respekt. Men det forslag, han stiller, viser, at han ikke har forstået fornuften i det potuanske samfund. For hans forslag går ud på, at kvinderne ikke længere skal have adgang til embeder. De skal hjem til køkkenet. Så han har faktisk glemt, hvad han egentlig godt forstod lidt tidligere, at kvinder egentlig gjorde lige så god fyldest i embeder som mænd. Og hans forslag bliver da også blankt afvist af de kloge potuanere, fordi de forklarer, at det vil være skadeligt for samfundet og helt urimeligt at udelukke så mange fornuftige træer med gode evner fra offentlige embeder. Så Niels bliver nu forvist til firmamentet, det vil sige et samfund, som ligger uden for planeten, ovenfor, og hvor den viser sig også at være en lang række samfund. Og her slår han sig så ned i et samfund, der hedder Martinia, og det er Potus modsætning. For her bor de hurtige og overfladiske og forfængelige aber, som altså er helt anderledes end de langsomme og eftertænksomme træer i Poto. Men også her regnes Niels for dum. Men det er, fordi han er for langsom. Og da han så netop forsøger at komme med et ganske nyttigt forslag faktisk, om at indføre flere håndværkere, så bliver han straks til grin. I stedet så anstrenger han sig for at komme i tanke om den mest tåbelige af alle europæiske opfindelser, fordi det måske vil være vejen frem i Martinia. Og resultatet er parrykken. Og den gør lykke. Og så fejres han for en stund som en fornem mand og parrykkens opfinder, og han bliver adlet, men det hele får en ende, da han anklages af en fin frue, der havde forelsket sig i ham, og som han har afvist. Så pludselig så må han flygte også fra Martinia. Og så rejser han rundt, så vi nåede til kapitel 11, og oplever mange mærkelige ting hos mange mærkelige folkeslag. Derefter, så i de sidste kapitler, så tager romanen nu en dystervænding, en krigerisk vending. Niels skyller nu i land hos kvamitterne, som er de mest rå og barbariske væsener, han overhovedet møder, og som også er de eneste mennesker. Og her er det ikke svært for Niels at komme til at dominere. Han bilder dem ind, at han er solens udsending, og han udruster dem, udruster dem med våben, og de fører krig mod deres mere raffinerede naboer, tanakitterne. Og det ender med, at han finder ud af at fremstille krudt, så han indfører ikke bare parrykken, men også krudtet fra Europa, og krudtet gør så, at de her kvamitter, der som udgangspunkt var meget primitive, de faktisk bliver herskere over hele den del af den underjordiske verden. Blandt andet så erobrer de så de her tanakitters hovedstad, og i deres bibliotek findes en rejseberetning, en rejsedagbog skrevet af en tanakit, som havde rejst rundt i Europa, og den rejsedagbog, der er på for Niels så læst højt. Og den bliver så, den hører vi så gengivet, og her møder så vi, altså både læseren og Niels Klim, vi bliver direkte konfronteret med et Europa set med fremmede og meget forundrede øjne. Det er så et trick, kan man sige, som Holberg har kendt fra
samtiden, det var en genre, som man dyrkede i samtiden, det at lade fiktive udefrakommende se på det hjemlige Europa og undre sig over det, som man egentlig ikke var vant til at undre sig over. Men det er sådan et lille indskud i romanen. Derefter vender vi tilbage til Niels Klim og kvamitterne, og Niels Klim er nu blevet først hærfører, og siden bliver han også kejser over kvamitterne. Og hans magtbegær vokser vildt, og han ser nu sig selv som den nye Alexander den Store, nye Cæsar, og fejrer et storstået triumftog, og tager nu selv tilnavnet den Store. Og dermed viser det jo, at han helt har glemt det, han tidligere forstod i Poto, nemlig at det er i virkeligheden den ansvarsfulde familiefar, der fortjener navnet den Store, og ikke netop disse brutale krigsførere. Nu er han selv sådan en brutal krigsfører og stolt over navnet den Store. Så han udvikler sig til en meget brutal hersker, og fra triumfens tinde er faldet brat. Nu gør hans undersåtter oprør, og han må flygte og ender sig i en grotte, hvorfra han falder og ender med at falde opad, tilbage til hulen uden for bjergen, hvor han så lever som klokker, til han bliver en gammel mand. Det var selve romanen, og min tanke er nu at tage fat i nogle af de temaer, jeg lige har nævnt her, og vise jer, hvordan de hænger sammen med andre dele af Holbergs forfatterskab. Det første tema, det er det med kønsrollerne, altså kønnenes ligestilling, for det var noget, der optog Holberg. Nu skal vi se, jeg vil lige vise jer det sted der. Nu er vi så i andet kapitel, det er altså lige efter, han er landet på planeten og blevet sat for den her dommer, fordi han er kommet til at kravle op i det her træ, som viser, at han er en kvinde. Og i retssagen går det op for ham, at dommeren også er en kvinde. Jeg ved ikke, om I kan se, det kan jeg vist godt. Det mest forunderlige var dog, hvad jeg hørte om retsformanden, for det var en ung dame. Hos dette folkeslag gør man nemlig ingen forskel på kønnene, når man skal fordele opgaverne. Og det har vi så skrevet en længere kommentar om. Skal vi se, om jeg kan finde den derovre. Og det skal jeg ikke læse højt for jer alle sammen, men jeg vil bare vise jer, at noget af det, vi blandt andet gør i de kommentarer, det er at pege på de steder, andre steder i Holbergs forfatterskab, hvor han behandler sådan et emne. Og det kan man ikke gøre udtømmende, når det gælder det med kønsroller, men der er nogle kernetekster, blandt andet den, der hedder Sille Hans dotters gynækologia. Og hvis man så klikker der, så får vi den. Den er, I kan se, den er en del af de fire skæmtedigte. Eller det er et ekstra skæmtedigt, kan man sige, som hedder Sille Hans dotters forsvar for kvindekønnet. Og det er en meget sjov lille tekst, hvor Holberg har givet ordet til denne Sille, som er en slagfærdig ung pige, som undrer sig over, at studievejen ligger åben for hendes bror, som ikke besidder gnist og interesse for den slags, mens hun selv, der har talent for studier, er henvist til huslige sysler. Og det er langt ikke, men jeg tænkte, jeg lige ville hive et par vers frem for jer. Skal vi se. Hun spørger for eksempel her, om ikke om overej ud i et senat, man kunne bruge kvinder, om ikke kunne sætte skat af rentemester inder, osv. osv. Om ikke piger og kvinder kort sagt kunne gøre alt det, som mænd gør, og mindst lige så godt. Så det er et digt, som Holberg skrev i begyndelsen af 1720'erne, og Niels Klim er fra 1741, så det er altså et eksempel på, at det var et emne, der optog ham gennem hele hans forfatterskab. Og faktisk allerede tidligere i det store epos Peter Pors, som handler om alt muligt andet også, der har han også indført en tjenestepige, Marte, som netop var sådan en celletype, som er meget, meget klogere end de mænd, der omgiver hende, men altså er henvist til at være kokkepige. Og det er jo også en type, man kender fra Holbergs komedier, hvor der ofte er en tjenestepige, Pernille, der jævnt hen er vaksere og mere udspekuleret end de mænd, der er omkring hende. En anden central ligestillingstekst i Holbergs forfatterskab, det er denne her. Det er for Holbergs heltehistorie. Det er sådan en samling biografier, han skrev i 1739, så er vi ret tæt på Niels Klim, hvor han har skrevet biografier om berømte mænd, er det så især, men der er også to berømte kvinder, som han har sat sammen som et par. Og i fortalen til det her par, som jeg lige klikker på der,
Så de hedder Zenobia og Katharina Alex. Det er Katharina, det russiske kejserinde. Så det er altså historiske figurer. I fortællingen her, den handler så om det urimelige i, at kvinder ikke har adgang til embeder, når de jo er lige så dygtige som mænd, eller har lige så gode forudsætninger som mænd. Og hans tankegang er, som jeg kan se af marginalnoterne her, enhver ting må anvendes til det, den er bedst til, men mange både ting og mennesker virker unødige, fordi de sættes til ting, som de egentlig ikke er så gode til. Og det særlige absurde er, at hele kvindekønnet bliver ekskluderet fra alle vigtige forretninger. Så det er sådan hans kongstanke i den her indledning. Så det er også en central ligestillingstekst. Og det er altså noget, som de har forstået i Poto. At kvinder kan gøre fuldt så god fyldest i det offentlige liv som mænd. Det er også lige præcis i samme scene, at Niels Klim begynder at forstå det her med deres langsomhed. Træerne er jo sådan per fysionomi langsomme, men det er de så også i deres opfattelsesevne. Så han oplever her i retssagen, at alting bliver sagt tre gange, for ellers fatter dommeren og de øvrige tilhører slet ikke, hvad der bliver sagt. Men det går så samtidig op for ham, at den langsomhed, den hænger sammen med en meget solid fornuft og evne til dyb eftertanke. For portuanerne er alt andet end overfladiske. De trænger ind til kernen, hvor andre nøjes med at se på det ydre på skallen. Det er sådan en meget typisk Holberg-metafor. Og i Poto, der trænger man ind til det, det egentlig drejer sig om. Og det med langsomheden, det er så netop også sådan et Holbergs tema. Det er måske nok mest udfoldet her i beskrivelsen af Poto, men skal vi lige se, hvis vi sætter... Jeg kan ikke finde kommentaren herovre, tror jeg. Der langsomhed i opfattelsen, der har vi så også netop peget på andre tekster, hvor Holberg... argumenterer for langsomheden på bekostning af det hurtige. Blandt andet i en epistel, altså et af de her moralfilosofiske essays, som han skrev i slutningen af 1740'erne, altså efter Niels Klim. Og der er nemlig en epistel, hvor han netop skriver om Niels Klim, og skriver, at ikke alle har forstået, hvad han egentlig ville med den roman. Men så forklarer han, at det han ville, det var faktisk, det forklarer han her, nu skal jeg se, vise, at de fleste mennesker, de tror, at det gælder om at være hurtig. De sætter mere pris på hastig begreb og flygtighed, end på langsom skønsomhed. Og langsom skønsomhed, det er det, Holberg slår et slag for i Poto. Altså skønsomhed i betydningen, at man kan resonere fornuftigt og tager sig tid til det. Og lægger også mærke til det, at han overhovedet skriver om Niels Klim her i sådan en epistel. Niels Klim, altså... romanen blev en stor succes både i Danmark og i udlandet, og mange diskuterede den og misforstod den tydeligvis, så han mange af hans epister, der omtaler han den og korrigerer folks misopfattelser af den. Så lige den væk. Og der er også en anden tekst, det er også en af de her heltebiografier, jeg talte om før, det er så Sulla af Cæsar, altså to romere, hvor han begynder med at diskutere i sit indledning til de her biografier, der har han også, tager han også udgangspunkt i det med, at folk er hastigt begreb. Kvikke mennesker, de anses for mere end langsomme mennesker, men det er jo i virkeligheden misforstået, fordi de langsomme er ofte dem, der tænker klogest over tingene. Det er jo så også I komedierne kender man også dette ideal fra Holbergs side, men mest som et negativt modstykke. Mest uforglemmeligt, kan man sige, er som et portræt af langsomheden, altså af modstykket til langsomheden. Det er den stundesløse, komedien Den Stundesløse, hvor den hektiske hovedperson, Filkeschrei, har så travlt, at han ikke får udrettet noget som helst. Så igen er det et kerneemne for Holberg gennem hele hans forfatterskab. I romanen Niels Klim, der er modsætningen til de langsomme og eftertænksomme træer i Poto, som sagt de hurtige og overfladiske aber i Martinia, som vi hører om i kapitel 10. Og det illustreres ved de to samfunds diametralt modsatte holdning til samfundsforandringer. Hvis vi lige går over i kapitel 4. Det begynder nemlig med, vi er stadigvæk i Poto,
at Niels Klim overværer en folkeforsamling og spørger sig, hvad det går ud på, og for at vide, at det, at det er en projektmager. Og hvad vil det nu til at sige? En projektmager, det er et af Holbergs yndlingstema, og det er han meget kritisk overfor. Og det har vi så også skrevet en længere note om, skal vi se, til ordet projektmager her. En projektmager, det er jo sådan en, som stiller uigennemtænkte forslag om samfundsforandringer, uden at have, selv at have forstand på stat og samfund. Men til gengæld har han stor forstand på sin egen fordel. Det er så det, Niels Klim gør, da han netop prøver på at stille et forslag, som skal bringe ham til, op ad den sociale stige ved at foreslå det med, at kvinderne ikke skal have lov til at udøve erhverv. Mens omvendt i Martinia, der er det jo sådan, at enhver forandring den modtages med kyshånd, og resultatet er, at der hersker komplet forvirring, og al lovgivning flyder. Det, der galt i går, det gælder givetvis ikke i dag. Så idealet, det er selvfølgelig Porto, hvor al forandring nøje overvejes, og som udgangspunkt mødes med skepsis. Det var et emne, som Holberg faktisk allerede havde diskuteret eller taget op i sin første komedie, den der hedder Den politiske handestøber. Og han gør det simpelthen også i sin allersidste komedie, der hedder Republikken. Den handler faktisk om projektmageri. Den politiske handestøber, den tidlige komedie fra 1723, i den er det jo Hermann von Bremen, som er en ukyndig amatør, og tror, han forstår sig på statskunst. Og det er nemlig også en facet af projektmageriet, at man ikke kender sine egne begrænsninger, men tror, man forstår sig på alt muligt. Og det går jo så frygtelig galt for denne Hermann von Bremen, så han bliver dukket eftertrykkeligt. Men han lever pludselig op igen 30 år senere i komedien Republikken. Skal vi se, der. Det er altså en af de allerseneste komedier, og det er en sådan en allegorisk historie, hvor den personificerede republik eller stat er blevet syg. Og plottet er så, at hun indkalder gode forslag til, hvordan hun kan blive rask igen, og det vil sige til statsforbedringer. Og resultatet er så en lind strøm af projektmagere, som kommer og har alle mulige gode idéer. Og en af dem er netop Hermann von Bremen, altså ham fra selveste af den politiske kernestøber. Han dukker op her i anden akt. Der kan I se. Han skriver et brev. Han afleverer en skriftlig indstilling. Det er sådan et forslag, han kommer med, som så skriver og læser op for republikken. Og det forslag, han kommer, altså hans idé til et projekt, som kan kurere den syge republik, det er, at man skal begynde at oprette handelskompanier. Men der er jo ikke rigtig længere plads på jorden, fordi hollænderne efterhånden har koloniseret hele jorden. Men der er jo plads under jorden, fordi man kan jo gøre et forsøg med de underjordiske rejser, hvortil den berømte Niels Klim, den underjordiske Columbus, har banet vejen. Og så siger han, rejsen er vanskelig, men Columbus blev, man lå jo også af Columbus. Og når det først er gjort, så vil man, så siger han, jeg ved godt, hvor der er en åbning. Jeg kender godt et sted, hvor vi kan trænge ned, men jeg siger ikke, hvor det er, for hollænderne ikke skal sætte deres næse i det og sætte sig i besiddelse af handlen med martinianer og portuaner og alle de andre. Og hans eneste belønning, han kræver, det er, at den underjordiske verden må blive opkaldt efter ham og kaldt Bremfeldia. Og det er så, også noget, vi så lige nævner i kommentaren. Nu skal jeg se, om jeg kan finde. Hvis vi slår kommentaren til der. Altså den idé at lave sådan et projektmagerprojekt, som går ud på at oprette handelskompani med, til handel under jorden, den blev faktisk fremsat i anden udgaven af Niels Klim, hvor Holberg har skrevet, eller har fingeret, at Niels Klims sønnesønner har skrevet en fortale. Og i den forsvarende fortale, som det hedder, der foreslår de nemlig, at man skal begynde at lave handelskompani med den underjordiske verden. Og de siger, vores land fostrer jo mange projektmagere, der vil anvende al deres tid på at etablere handelsforbindelser med kvamitterne osv. osv. Så når Holberg, ligesom, eller Hermann von Bremen, tager dette projekt op igen, så er det en forholdsvis fix og meget selvbevidst selvcitering.
som han excellerer i faktisk igennem hele sit liv. Men han inddrager nu her Ferman van Bremen i den der Niels Klim-fiktion. Lad os gå tilbage til Niels Klim. Ham, altså hovedpersonen selv, han er indbegrebet af forstokket indskrænkethed. Han er overbevist om sin egen fortræffelighed og meget stolt af sin akademiske uddannelse, og han fortæller med stor selvfølelse sin vært i Poto, at han i hele tre disputationer på Københavns Universitet grundigt har afhandlet emnet de gamles, altså de gamle grækeres og romers tøfler. Og han bliver meget fornærmet, da hans vært derpå brister i latter. Jeg skal lige finde det sted her. Skal vi se. Det er i kapitel 3. Skal vi se. Ja, det er der, hvor jeg svarede, at vores disputatser handlede om lærte og interessante emner. Først og fremmest skikke og sprog og klædedragt hos to oldtidsfolk. Og jeg selv i tre disputatser havde behandlet disse folks gamle tøfler. Og da han hørte det, brast han i en sådan latter, at det rungede i hele huset, og hans kone bliver syg af latter også. Og det bliver Niels Klim jo meget fortørnet over. Dette emne med de gamle tøfler, det var for Holberg indbegrebet af pedantisk ligegyldighed. Han bruger det mange steder, netop dette emne. Men selve fænomenet, altså den verdensfjerne lærte, der uden sans for hvad der er væsentligt, hengiver sig til den slags unødige og perspektivløse studier, det var et af Holbergs tilbagevendende emner. Allerede i Peter Pors, altså det epos fra 1720, der skildrede Holberg i en stor scene, hvordan professorerne på Københavns Universitet kommer op i korporligt slagsmål over spørgsmålet om, hvor på kroppen Venus blev såret i den trojanske krig. Og i det kan jeg lige finde her, hvis I tager kommentarerne frem. Lad os se. Hvis I ser disse folks gamle tøfler, der har vi dem også skrevet langt, fordi det var jo netop, altså der fandtes faktisk afhandlinger på Holbergs tid, der handlede om disse tøfler. Det var ikke noget, han fandt på, men desto mere grund er der jo for ham til at satirisere over det. Og i den satire, eller det skæmtedigt, der hedder Demokrit og Heraklit, der tror jeg det er, der har han nemlig, nu er vi langt ind i digtet, en lang liste over netop den slags absurde emner, som han synes lærte mennesker spiller deres tid med at grave sig ned i. Og der er netop om græske tøfler og om gamle romer sko osv. Så det er også et af de emner, han tager op igen og igen og igen. Hvor ofte han faktisk harcelerer over pedanteri, det kan man jo så undersøge ved at begynde at søge i teksten. Hvis vi så søger på ordet pedant, skal vi se, det har jeg jo allerede gjort der. Nu har jeg trunkeret det, det vil sige, at det kan have forskellige endelser. Så vil man se, at det bruger han mange steder. Jeg vil ikke gå igennem det alt sammen her, men hvis vi tager komedien Den Stundesløse, der optræder nemlig også en pedant. Nu er vi så kommet ind i den komedie, et sted, hvor Filkeschrei, ham jeg nævnte før, den hektiske, han vil meget gerne have sin datter gift med en bogholder, fordi han synes, han har så travlt Filkeschrei, så han skal have en svigersøn, der kan hjælpe ham med bogholderiet. Men hun vil jo hellere giftes med Leander. Og det er så det, der er plottet her. Og der optræder så ordet pedant, Leander siger, at jeg er sikker på, at hun aldrig vil tage sådan en pedant. Og det er jo så også et ord, vi forklarer lige der, fordi det er første gang, der optræder her i komedien. Nedsættende betegnelse for en lært person. Og det, jeg så ville vise jer her, var, at i en af sine epistler, 1748, der skriver Holberg, altså han bruger en hel epistel på at netop diskutere begrebet pedanteri, og definerer det som, hvis man tager det i en ond mening, som han siger, så betegner det et slags mennesker, der med ærbødighed trakterer bagateller, fordyber sig således ud i unødige subtiliteter, at de forglemmer hovedpligter og mest bare magtpålæggende ting. Der alene ser efter skallen, men agter ikke kernen. Altså igen det med det overfladiske vigtige og det, der egentlig er vigtigt. Og det har altså en lang og sjov harcelerende over. Blandt andet kommer han her til en
jeg ved ikke, hvor det var henne, en skolemester, som han siger, mange skolemand fordyber sig således ud i gamle forrustede sager, at han væmmes ved alt det, som er nyt og frisk, end også ved sin egen unge hustru. Han eftersøger med sådan iver latinske og græske glosers oprindelse og etymologi, at han ingen etymologi eller oprindelse kan vise til sine egne børn. Men dertil må svare, spørg min vikarium. Så, men pointen i øvrigt i den her epistel er, at pedanteri, det er ikke kun lært pedanteri, der findes egentlig pedanter inden for alle mulige felter. Det er sådan lidt ligesom vi bruger ordet nørd nu til dags. Man kan være nørd på mange områder. Men det er trods alt den lærte pedant, der er Holbergs yndlingsskydeskive. Det er ham, han særlig er ude efter. Og i en anden epistel, der beskriver han emnet fluejagt, og gør meget omhyggeligt rede for finesserne og momenterne i fluejagten, og siger sig til sidst, hvis akademikere og skolemænd ville anse det som pedanteri, der vil jeg bede dem om at gøre en upartisk sammenligning mellem dette mit værk om fluejagt, og mange af deres lærte dissertationer, som handler om de gamle grækere og romeres sko, tøfler, støvler, halsbånd og andet deslige. Så igen, det er det emne med de gamle sko, som er ligesom kerneeksemplet på pedanteri. Og Niels Klim er altså sådan en lært pedant, der netop har skrevet sin afhandling om de gamles tøfler. Niels Klim er faktisk i den her scene beslægtet med Erasmus Montanus i komedien af samme navn. For også Erasmus Montanus er en pedant, men er en mere aggressiv slags. Erasmus bruger lærdommen som et magtmiddel til at tryne sine ulærte omgivelser. Men både Klim og Erasmus er i deres indskrænkede åndshovmod overbevist om, at den verden bag universitetets mure, som de har lært at begå sig i, sætter normer og værdier også udenfor. De konfronteres begge med den omgivende verden, Erasmus hjemme i landsbyen og Niels Klim i Poto. Men om de selv bliver klogere, det kan diskuteres. Lad os se, om I finder det. Jeg vil se lidt på den scene til sidst i Erasmus Montanus, hvor han lider sit endelige nederlag. Og i den forbindelse vil jeg benytte lejligheden til at vise nogle af de muligheder, vi har i den digitale udgave. Erasmus Montanus har jo som bekendt tidligere i historien pralet med sin latin og sin lærdom, og overfor sin stakkels mor har han bevist, at hun er en sten, og tilsvarende, at Per Dein er en hane. Men da han dernæst insisterer på, at jorden er rund, så bliver det for meget for Hieronymus, som er hans kommende svigerfar, og som så nægter, at hans datter skal have lov til at gifte sig med Erasmus. Men til sidst så lykkes det så den forstandige løjtnant, der kommer ind på scenen, at få skovlen under Erasmus Montanus ved at narre ham til at lade sig rekruttere til hæren. Og det er den scene, jeg vil kigge lidt på. Løjtnanten væder en dukat med Erasmus Montanus om, at han kan bevise, at børn bør slå deres forældre. Det kan Erasmus Montanus godt bevise med en af sine psykologismer. Så løjtnanten har tabt dette vædemål, og så giver han Erasmus Montanus dukaten, hvorefter så løjtnanten beviser, at Erasmus Montanus nu er værvet som soldat ved hjælp af den syllogisme, at den, der har modtaget forskud, altså penge på forskud, har derved anerkendt, at han har ladet sig ansætte. Og det er det, skal vi se, hvor er det henne? Så siger løjtnanten der, jeg vil vise, at han, altså at du er en soldat. Hvor som har taget penge på hånden, er en værvet soldat. Så det er løjtnantens bevis. Og det er netop et bevis på et samme pseudo-agtige måde, som Erasmus Montanus excellerer i. Så han smager sin egen medicin. Men det, jeg lige vil vise jer her, var, at skal vi se, om jeg kan finde, i dette trick, som jo er en form for nareri fra løjtnantens side. Det har Holberg brugt tidligere hen i Peter Pors, hvor Peter Pors også bliver værvet af en korporal på samme måde, på samme sådan bedrageriske måde. Og ideen har Holberg formodentlig hentet fra en engelsk komedie, der hedder The Recruiting Officer, som er fra begyndelsen af 1700-tallet. Og det kan man, fordi der er sådan en tilsvarende scene med samme trick i,
Og den kan vi så vise, den komedie. Nu kan man ikke lige klikke sig helt frem til selve det sted, men det vil sige akt 2, scene 3, eller hvad det var. Men i hvert fald, vi kan ved hjælp af vores internettets efterhånden rige tekstmuligheder, kan vi ikke bare fortælle, at Holberg her bor, men vi kan faktisk også få læseren guidet hen til selv at få syn for savn. Og vi kan selvfølgelig også finde det sted i Peter Pors, hvor samme trick optræder. Nu er vi helt tændt i slutningen af Peter Pors. I kan se, der er sådan en det samme i penge. I har fået penge på hånden, altså I har fået penge på forskud, og dermed er I soldat. Så det er samme trick. Og der har vi så også kommenteret det på samme måde med henvisning til recruiting officer, og også en henvisning til, at den Justusen, som er den, der, altså det er jo Holberg, men det er sådan en pseudo-kommentator, som Holberg har opfundet i Peter Pors teksten. Det er ham, der har skrevet alle fodnoterne i Peter Pors. Han gør læseren opmærksom på i en note, lige for, kort før, at soldater, som vil lære værvestreger, vil rekommendere en engelsk komedie, kaldes Recruiting Soldier. Så han har selv, Holberg har ligesom selv henvist til denne her sted, eller den her engelske komedie. Men det er altså for at vise, at man kan ved hjælp af sine links faktisk vise selve teksterne, som vi kan hævde, at Holberg bygger på. Og på samme måde lidt tidligere i samme scene tilbage i Erasmus Spontanus, hvor Erasmus Spontanus skal bevise, at børn gerne må slå deres forældre. Det gør han så her med en syllogisme. Og den syllogisme, eller den har Holberg faktisk hentet fra en antik komediedigter, Aristofanes, i en komedie, der hedder Skyerne, hvor det sådan set er nogenlunde samme plot, at en søn beviser over for sin far, at børn gerne må slå deres forældre. Og den scene kan man så også linke til. Nu får I lige noget græsk smækket i hovedet her. Men heldigvis kan man også gøre det, for det på engelsk. Skal vi se. Der. I kan bare sige, I think I shall demonstrate that it's just to chastise one's father. Bare for at vise den mulighed, vi har med internettet for at få Holbergs teksthorisont gjort aktiv levende gennem vores links. Og det gælder også både samtidig og klassiske tekster. En sidste ting, jeg lige ville vise her i den her scene, var her, hvor de taler om en dukat, altså de væder en dukat. Det har vi så også forklaret nogenlunde her, kan I se, hvad en dukat er værd og så videre. Men det er jo et emne, som optræder meget ofte i komedierne. Der optræder mange pengesummer, og det kan være lidt svært at vide, om det er høje, store eller lave, eller hvad der er noget værd. Og der har vi gjort os lidt umage med at prøve at finde ud af, og så har vi lavet en oversigt, der hedder Møntvæsen og købekraft i Holbergs komedier. Og det er også en måde, man kan bruge nettet til at lave uddybende ressourcer på. Vi kan ikke skrive alt det her hver eneste gang, men vi kan linke til en sådan oversigt. Og der har vi endda været så heldige, at det værk, vi bygger på, Georg Galster, det faktisk også ligger online, så det kan man så også få frem som helst. Så der er mulighed, når man laver disse forklarende kommentarer, der er sådan set mulighed for at uddybe i en uendelighed, og kunsten er egentlig mest, der gør det overskueligt. Ja, lad os vende tilbage til Niels Klim. Erasmus Spontanus og Niels Klim, de er sådan set i en forstand to alene af samme stykke, altså pedanter i den forstand, at de er overbeviste om, at deres indskrænkede universitetslærdom også sætter standard uden for universitetet. Og det er et tema, som fylder en del i romanen om Niels Klim. Men på et tidspunkt, så bliver han faktisk selv udsat for den verdensfjerne lærdom, da han rejser rundt der i kapitel 9. Skal vi se, om vi kan finde det. Kan jeg tage det frem her? Den der Klims rejse rundt på planeten NASA, hvor han altså møder alle mulige mærkelige samfund. Der kommer han også til et samfund af videnskabsmænd, og han har på forhånd glædet sig til, at det nok vil være et meget ordentligt sted. Men det er lige det modsatte, for det er netop et samfund befolket af verdensfjerne pedanter,
og det har ødelæggende konsekvenser for deres fællesskab. For ikke bare er det sådan, at de lader deres ligegyldighed med alt andet, så lader de hele samfundet forfalde. Men nogle af dem, som er anatomer, de viser sig i deres faglige tunnelsyn at udgøre en decideret trussel for Niels Klim, fordi de er så fascineret af hans usædvanlige fremtoning, fordi de jo selv træer, og han er et menneske. Så de beslutter sig for, at de vil dissekere ham. Og det lykkes ham kun at slippe væk, fordi den enes kone, som føler sig meget forsømt af sin videnskabsmand, kaster sin kærlighed på Klim, og derfor hjælper ham til at flygte efter forgæves at have prøvet at forføre ham. Det er en meget sådan malende beskrevet episode, og den tror jeg, Holberg synes så selv så godt om, så han udvidede den til en hel komedie. En af de allersidste komedier, han skrev, som hedder Skanderels rejse til det filosofiske land. Den har jeg heroppe. Det er sådan en lille komedie i en akt. Og her hører vi så også om, hvordan hovedpersonerne Skanderel og Leander, de ankommer til filosofernes land, ligesom Niels Klim er de fulde af forventninger om, at de skal finde et velordnet og fornuftstyret samfund. Men de møder så den ene mere verdensfjerne filosof efter den anden, og ingen af dem er i stand til at føre en simpel, fornuftig samtale. Og også deres koner føler sig overset og er meget parate til at kaste deres kærlighed på de to fremmede. Og i modsætning til Niels Klim er Skanderel og Leander helt med på at lade sig forføre. Så det er en komedie, som gør tyk grin med filosoferne. Men det er vel at mærke, fordi disse filosofer ikke har forstået filosofiens sande væsen. Leander og Skanderel møder kun eksempler på vanrøgt af filosofien. Men Leander er på det rene med, at når filosofi udøves på den rette måde, så tjener den tværtimod til at ophøje og forbedre menneskene. Han siger, ligesom nogle vanskabes af filosofiens misbrug, så forbedres og poleres andre af dens rette brug. Og her taler han som et ego af løjtnanten i Erasmus Montanus, der i slutscenen af Erasmus Montanus på samme måde skelner mellem misbrug af filosofi, sådan noget som Erasmus Montanus har excelleret i, og den sunde filosofi, den der lærer et menneske at kende sig selv og være i stand til at indrømme, at man har taget fejl. Men jeg vil lige også kigge lidt på en scene i den her Skanderel-komedie, som altså er en lille bagatell sådan set, men meget sjov. Skanderel står der og ved ikke, hvor han skal finde sted at sove. Og han kan jo ikke få fornuftige svar ud af de her filosofer, men nu kommer der en ny filosof, ham løbende i møde, men han løber så stærkt, så han vælter Skanderel. Og det viser sig, at han siger så, undskyld, den her filosof, undskyld, jeg så dig ikke. Forseelsen, eller det skyldes, at jeg har for skarpt et syn. Og Skanderel siger meget fornuftigt, jeg synes snarere, at I er stærre blind. Men han forklarer sig, at det skarpe syn, han har, det forsager, at han ikke kan se tæt på, men højere materier. Det synes Skanderel lyder mærkeligt. Og så siger han, kan du ikke bare sige mig, om man kan få et godt herrebørg her til to personer? Og filosofen siger så, ej, den slags gemener og grove ting bekymrer jeg mig ikke om. Men vil I vide noget om filosofier og kulser, så er jeg til tjeneste. Nej, jeg spørger kun. Og så remser han op, filosofen, alle de emner, han kan fortælle om. Magnetens kraft, sjælens beskaffenhed, blodet, cirkulation, myres og myks egenskap osv. Og Skanderel bliver mere og mere desperat. Og filosofen fortsætter, eller om I vil vide noget om dyrenes sjæle, om de er maskiner eller levende kreaturer osv. Det jeg ville vise jer her, det var, at dette her emne med dyrenes sjæle, det var faktisk et emne, som var meget omdiskuteret på Holbergs tid. Og Holberg beskæftiger sig faktisk selv med det seriøst i flere af sine epistler. Det var noget, som man siden Descartes midt i 1600-tallet havde diskuteret, og blandt andet havde den mere kontroversielle filosof Pierre Bayle, som Holberg ivrigt havde studeret, gjort en hel del ud af det i sit store leksikon, der hedder Dictionnaire historique critique. Og det er også noget af det, vi kan lede folk hen til, hvis vi tager kommentaren der om dyrenes sjæle. Skal vi se, der er en lang kommentar der, som forklarer dette med at det særligt var diskuteret af Pierre Bayle og Jørgen Leibniz. Pierre Bayles store diktionær, det er nemlig lagt på nettet af det franske nationalbibliotek. Det kan man dårligt se, men nu skal vi se, om vi kan få det lidt tydeligere. Den kan blive større. Nu skal vi se, om vi kan finde ud af det. Nå, ellers må I tro mig på mit ord. Sker der måske noget?
Nej. Jo, men det. Ja, det er måske også, vi skal ikke ud i alt det her franske her, men i hvert fald handler det om Descartes og de antikke filosofer, og hele dette spørgsmål om dyrenes sjæl, om de er maskiner eller ikke maskiner. Og det var altså som sagt et hæftigt diskuteret spørgsmål, og når Holberg tager det op her, så er det fordi han kender det her værk. Og det, men som sagt tager han det meget mere seriøst op i sine epistler, og det har vi så også linket til. Og det handler nemlig, I kan se, med Descartes, Cartesius og en hund og så videre, og er dens sjæl en maskine, eller har den en sjæl, eller er det en maskine og så videre. Så det er et stort emne hos Holberg, så man altså mere en passant og satirisk lader den her verdensfjerne filosof gøre sig til ekspert i. En anden ting, som jeg også ville lige vise her, var, at den her komedie Skanderelle, det er en af de få komedier, hvor vi ved lidt om den musik, som blev spillet, da den blev opført. Fordi den er nemlig bevaret og trygt. Den blev trygt samtidig med, at Holberg, eller kort efter, at Holberg skrev komedien. Og det vil sige, at hvis I ser her, vi trykker til allersidst, der forlader de her filosofkoner, de forlader deres mænd, og det er de meget glade for, og til synger de en sang. Og den vise, de synger, den er så sat til musik af en komponist, der hedder Thilo. Og den blev trygt, og den bog er så lagt på nettet af Det Kongelige Bibliotek. Så der kan vi så linke ind til de noder, som disse kvinder sang. Skanderelles rejse til det filosofiske land. Og der kan I se samme tekst, lidt svært at se, men der står sådan set de samme ord, som der står i den komedietekst, som vi har her. Og man kan så sammenligne, det har vi så også gjort. Der er visse forskelle. Kan jeg lige se det? Nå, det forsvandt den lige sidst her. For eksempel, der var der så, hvor findes folk skønt mindre. Det mindre, det står der ikke herover. Der står, ej så. Altså der er forskellige sådan små, sikkert også rytmisk betingede forskelle i sangteksten, der hører til noderne. Og det kan man så sidde og studere. Men det er jo meget sjovt, at man har de noder også. Og det er også noget af det, som vi kan ligesom berige vores udgave med, fordi Det Kongelige Bibliotek har gjort det digitalt. Ja. Niels Klim, som sagt, det var pedanten, vi kom fra der. Han har jo så studeret på Københavns Universitet. Og han undrer sig lidt over de fag, man har i Porto. Fordi på Portus Akademi, der lærer man samfundsnyttige fag. Der lærer man historie, økonomi og matematik og jura. Og det var altså noget helt andet, end han har lært i København. Men sjovt nok, så var det faktisk de fag, den slags fag, som også var i centrum på Sorø Akademi, som jo åbnede igen, efter at have været lukket i en del år, så genåbnede det i 1747, altså kort efter Holberg skrev Niels Klim. Og Holberg var faktisk involveret i genåbningen af Sorø Akademi. Og hvis man læser fundatsen til akademiet fra 1747, og det kan man også gøre. Skal jeg se, jeg tror, jeg har den fremme her sted. Der tror jeg. Ja. I det værk, som Holberg skrev i slutningen af 1740'erne, der hedder Danmarks og Norges gejstlige og værtslige stat, der har han et helt kapitel, der hedder, han handler om Sorø Akademi. Og der har han så aftrykt fundatsen. Og der kan man se visse ligheder med de pædagogiske tanker, som Holberg i anden samling har udviklet, blandt andet i sin skildring af de fag, man underviser i Porto, for det minder om dem, man har i Sorø Akademi. Så der går faktisk en lige vej fra Porto til Sorø, for den, der leder efter det. Holberg havde ikke meget sans for teologiske spidsfindigheder, og det havde de derfor heller ikke i Porto. De interesserer sig ikke for teologi. Det er det nyttige, de interesserer sig for, og det betyder også, at i deres samfundsforordning, der rangerer bunden meget højt, langt højere end hofmanden. Skal vi se, jeg tror også, jeg fandt den frem. Der er del 7, tror jeg, der er sådan en rangliste over, hvem der er finest, og det viser sig så, at hofembedsmænd, især de allermest højst lønnede hofembedsmænd, de rangerer lavest. Mens bønder og landmænd, de står anderledes pænt i rangorden. Det er jo selvfølgelig en holbærsk omvending.
Og i øvrigt et synspunkt, som han måske knap så satirisk, men man jo giver udtryk for mange steder, den anerkendelse af, af bundens arbejde. Det kan man finde både i hans, hans essays, og jo også i Erasmus Montanus, hvor den, den fornuftige bror Jakob jo netop taler måske bundens sag, artikulerer bundens sag. Men hvis man sådan mere systematisk vil prøve at undersøge, hvad, hvad Holberg siger om landbrug, så kan man jo også søge det. Og hvis man søger ordet landbrug, det vil jeg så ikke gøre, fordi det har jeg gjort og opdaget, det, det bruger han ikke. Men hvis man så søger landmand, så får man en hel del fund. Det kan man så også gøre sådan der, trunkeder. Og den første fund her, det er en, et sjovt lille værk, der hedder Betænkning over den nu regerende kvægsyge. Det er jo ikke et af de mest kendte Holberg-tekster. Men jeg synes, den er sjov at tage med her, fordi... ja, det er fordi, det er en meget sjov tekst. Men også fordi... det er et apropos til dette sted, hvor vi er i dag, fordi Holberg indsendte afhandlingen til Videnskabernes Selskab, hvor den blev læst op den 6. december 1745, og derpå blev den trykt i selskabets årskrift. Så Holberg altså bidrog med den her lille afhandling om kvægsyge i første bind af dette selskabs skriftrække. Men det kan lyde lidt tørt, kort betænkning over det nu regerende kvægsyge, men det er det selvfølgelig ikke, når det nu er Holberg. Men det er meget savligt. Og baggrunden er altså, at Holberg jo ikke bare var forfatter og professor og så videre, men han var også godsejer i sidste del af sit liv, og dermed jo også en slags landmand. Og derfor havde han det problem inde på livet, at der raserede en kvægsyge i Danmark, og det havde den gjort i, eller den kom til Danmark i 1745 og kom til at hærge landet i 7 år, og faktisk gjorde det af med mange køer. Og det var virkelig et landbrugsproblem. Så det er skam en alvorlig tekst, det her. Og det er så Holbergs ærne, dels at diskutere kvægsygdommens årsag, og dels og især at anbefale fornuftige måder at forholde sig til sygdommen på. Det lægger ham på sinde at afvise en udbredt forestilling om, at sygdommen skyldtes en bestemt komet, der var blevet observeret for nylig, og at det var Guds straf. Sygdommen begyndte længe før kometen aflagde denne visit, som Holberg siger. Så den havde nok ikke noget med sygdommen at gøre. Med mindre, som man så venligt ironisk tilføjer, med mindre kometen havde taget fejl i sin marchrute, og at den havde forestillet sig vejen længere, end den var. Men i den her tekst får vi et indblik i Holbergs praktiske kontakt med lokale landmænd og landarbejdere på sine gårde, Borup og Tærsløse Gård på Midtjylland. Og det fremgår, at han har søgt at rådgive dem til at satse mere på fore- og hesteavl. Og mange forstod også hans argumenter. Og så siger han, jeg vil lige recitere en lille passage her. Adskillige opmuntredes, altså at hans tilhører, adskillige opmuntredes af denne min katekisation, altså min fremstilling, og gik trøstet bort. Men nogen ville ikke lade sig trøste, men råbte på smør og mælk, som er dette lands hovedføde. Jeg forholdt dem derpå, at mennesket lever ikke alene af smør, og anførte eksempler af mange nationer, som bruger lidet eller intet deraf. En del efter de derude ikke findes sådan himmelsmag, som vores nordiske folk. En del også, fordi de holder for, at smør formerer gallen, og at den umådelige smøræden forårsager, at de nordiske folk er mere koleriske end andre. Og så fortæller Holberg, at han så opmuntrer folk på forskellige vis, og man kan jo producere andre ting end smør. Man kan også producere honning og sirup og mjød, som faktisk vil betyde, mener han, at vi bliver bedre til at behandle vores kød og ikke stege alt saft ud af det. Og så fortæller han, disse opmuntringer syntes de fleste at være trøstlige. Smørets mangel stod det mest for hovedet, hvilket er som sjælen ude i det nordiske folks føde, og uden hvilken de mene verden ikke kan bestå. Til de befatte under det ord smørbrød alt, hvad som jorden og havet tilvejebringer, såsom intet holdes ædenes, uden det er syltet i smør. Og derfor, når de inviterer til gæstebud, byder de gemenien på et smørbrød. Man ved også, at smøret gør fast en fjerdedel ud, altså udgør fast næsten en fjerdedel ud af en husholdning. Men smørtanden må udslås, og vores smørædere må til en tid renoncere på den vellyst og bilde sig ind, at de er ude i Frankrig, Spanien eller Italien, hvor man mærker, at de af vores landsmænd, som rejser ud i samme lande, har levet uden smør
og med fuldkommen helbred er kommet tilbage. Så det er sådan en typisk ægte holbergsk tone, at han med sit glimt i øjet forsømmer han ikke en lejlighed til at moralisere, og det han altså gerne her vil indskærpe sine landsmænd er, at de i denne situation, hvor køerne dør i hobetal, må slå smørtanden ud og holde igen med smørspiseriet. Altså en praktisk fornuftig foranstaltning, og dem er der ret mange af i den her lille afhandling. Men jeg har trukket det her frem, fordi det også er et udtryk for noget centralt i Holbergs menneskesyn. Altså det, at han til stadighed bestræbte sig på at ruske op i indgroede vaneforestillinger. I alle mulige sammenhænge forklarer han, at hvis man løfter blikket lidt ud over den hjemlige andedams grænser, vil man konstatere, at mennesker lever på mange forskellige måder. Altså for eksempel, at man udmærket kan klare sig uden smør. Ikke bare mennesker i andre dele af verden, men også i forskellige dele af vores eget samfund. Det har han en fin beskrivelse af, skal vi se, i det brev, der hedder Epistel 401, hvor han netop også siger, skal vi se, hvor er det, han siger det? Her. Når vi ser en bonde snyde sig med fingrene og kaste urenligheden på gulvet, kalder vi ham en tøbel. Og når en bonde igen ser en købstadmand lægge sådan urenlighed ud i et lindklæde og forvare det i sin lomme, giver han måske ikke bedre titel. De praktiske og sirligste moder blandt et folk kan holdes for de mest vanskabte og urenlige blandt et andet folk, som ikke har været vant til at se, til sådan at se eller høre. Og så siger han længere ned, jeg springer lidt, fordi han udviklede denne tanke på mange måder her. Han siger, vi belæg visse indianske folk, efter de bærer ringe ud i næsen, og agte ikke, at det er lige så latterligt at igennembore ørerne. Europæere kalder visse nationer barbariske, efter de går nøgne og æder råt kød. De igen kalder de mest polerede europæere nøjagtige, når de ser dem hvert år at forandre klædernes skikkelse, og når de hører, at de daglige betjener sig af likør, altså drikke, som forvirrer hjernen og kommer dem til at brække sig. Og så konkluderer han, vi må derfor vel eksaminere vores egne vedtægter, altså skikke, før end vi belæger andre. Og så forklarer han, og det er det, den her epistel tager udgangspunkt i, at det er det, altså denne indsigt, som er at det, som hele hans roman om Niels Klim handler om. Og baggrunden for alt det er jo, at verden blev større i 1600- og 1700-tallet. Altså nye dele af verden blev opdaget og beskrevet og koloniseret. Og mødet med alt det fremmede og hvad det kan fortælle os om os selv, det optog Holberg. Altså det, vi i dag kalder kulturmøder, er til besværlige og altid øjenåbnende, det møde med det fremmede. Niels Klims rejse til underverdenen og de mange forskellige samfund, han der stifter bekendtskab med, udfordrer hans vante og forstokkede forestillinger. Niels Klim, personen, glemmer alt for hurtigt de kloge indsigter om samfundsindretning, som han glimtvis forstår i Poto, altså at al forandring skal være grundigt overvejet, at kvinder kan gøre lige så god fyldt som mænd i alle samfundsanliggender, at den sande held snarere er den gode familiefar end den hærfører, der sig tusinder ihjel, og at lærdom skal være samfundsnyttig. Niels Klims grundlæggende fejl i de kloge potuaneres øjne er, at han ikke har tilstrækkelig selvindsigt. Kend dig selv fungerer som et bærende princip i potuanernes samfundsforståelse. For det betyder, at enhver skal være klar over sine egne evner og deres begrænsninger, og forstå, hvor han gør bedst fyldest i samfundet. Denne indsigt gennemsyrer Holbergs forfatterskab. Jeg tror, jeg nævnte den lige en passant i Rasmus Montanus, men den findes i mange forskellige sammenhænge. Og det er jo også det, når Holberg harcelerer over projektmagere og politiske kandestøbere, så drejer det sig om deres manglende forståelse for deres egne begrænsninger. Og når han insisterer på fornuften i at lade kvinder studere og beklæde embeder, så er det begrundet i, at også deres erkendelse af, hvor de gør bedst fyldest, skal komme til udfoldelse. Og når han advokerer for forståelse for, at andre mennesker kan have andre forudsætninger end i selv, så er udgangspunktet, at man må øve selvindsigt, altså, eller som han siger, vi må eksaminere vores egne vedtægter, før vi belæger andre. Vi må kende os selv. Og når Holberg siger det med så stor styrke i mange sammenhænge, så følger han faktisk sine antikke læremestre, altså de græske og romerske filosofer.
Og de steder, hvor han lader, i en esklim, hvor han lader de portuanske vismænd formulere kend dig selv princippet, som det bærende i deres samfundsforståelse, så lader han dem det gøre det med formuleringer, først af Cicero, og så, tror jeg faktisk, jeg har den med til sidst, hvor han gør det, der taler en esklim om, at nu vil han jo altså gerne noget mere i det her samfund, han vil gerne sige til Sops, men han får også en lille opsang af den stormand, han betror sig til, som slutter sin tale med disse formanende ord. Hver må måle sig selv med sin egen personlige skala. Kend dig selv. De mægtige ord, der kom til os fra himlen, bør stå printet dybt i dit bryst. Og det er citater, som man så kan læse i kommentaren. Det er digt, de kommer fra de antikke forfattere, Horats og Juvenal. Så der gør Holberg det, at han lader de antikke forfattere, han lader den portuanske vismand tale med Horatius og Juvenals ord. Så den portuanske visdom er en antik visdom. Det siger jeg, det vil jeg bare her til sidst understrege, for at understrege det, at nu har jeg snakket så meget om, at Holberg irriteres over pedanter, og der kun beskæftiger sig med perspektivløse emner, som de gamle sko og tøfler. Men det, han kritiserer her, er pedanternes snæversyn. Det er ikke selve beskæftigelsen med antikken, fordi Holberg selv er dybt inspireret af antik moralfilosofi, og så først og fremmest dette kend dig selv kompleks. Ja, jeg tror, jeg vil slutte her. Og hvis I vil spørge om noget, er I meget velkomne.